Hej og velkommen på den her YouTube-kanal, hvor jeg har været til genoptræning, og nu er jeg på vej til min læge. På om jeg fortsat skal være sygemeldt, eller om jeg småt kan starte op på arbejdet igen. Så ikke den meget godt til træningen. Kom noget før klokken 9, for at træne lidt noget før. Også for at jeg kan nå at komme ind til lægen, som jeg har i Valby. Så det er jo spændende, hvad der sker, hvad hun siger. Ha' en god dag. Nu må jeg sige. Så det er jo spændende. Så det er godt, at man træner indendørs, når det er til det her vejr her. Og det her, det er den frække chauffør. Sig hej, Henning. Så det er jo interessant, hvad hun siger. Og lille pigen sidder der bag. Så svært har skoldkopper. Så det er jo ikke sjovt. Men heldigvis kan vi sige, at hun får det nu, inden hun måske får det senere hen i livet. Så bedre hun får det nu, så det er overstået. Så I må have en god dag.